Hej alle sammen og velkommen til min lejlighedstur. Så lad os bare gå i gang. Når man kommer ind, ser man så mit badeværelse. Så har jeg alle mine face- og hverdagsprodukter stående her. Herover der har jeg mine mest brugte skønhedsprodukter inden for selvbruner, body butter og olie. Så går vi ud igen. Her kommer vi til det, der skal være min spisestue. Det er ikke helt færdigt, som I kan se, så mangler jeg nogle stole, og det er fordi, jeg vil gerne have imstole. Så har vi mit køkken. Så har jeg snacks, cooking stuff, I guess. Herinde, der har jeg mit Royal Copenhagen. Nederst har jeg mit sort riflet, det står ikke så pænt om. Og heroppe har jeg musenmalet, som jeg samler på. Finder vi her min højtaler. Det her er verdens bedste højtaler. Den kører på Bluetooth, den er fra Bose. Har jeg et bonsai-træ. I like it. Så har jeg en lille kaktus. Soveværelse. Jeg har lidt gået efter den der sådan walk-in feeling. Hernede der har jeg så lidt forskellige accessories og smykker. Så har jeg min seng, hvor jeg har verdens mest lækre sengetøj fra Magasin på lige nu. Og jeg har ikke noget strygejern endnu, det er derfor, det er sådan lidt krøllet. Og de her puder, det er nogle fra Magasin. De er vildt cute og fluffy. Jeg mener, det koster 500 kroner stykket. Jeg håber, I kunne lide videoen, og tusind tak, fordi I så med. Vi ses!